Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen. For at begynde reparationen af din GIGABYTE GB-BKI5, skal du først samle de nødvendige værktøjer. Du vil have brug for en skruetrækker med magnetisk spids, en antistatisk håndledsrem og en blød klud til rengøring. Det er vigtigt at arbejde i et rent og godt oplyst område for at undgå skader på komponenterne. Start med at slukke for enheden og frakoble den fra strømmen. Fjern derefter de skruer, der holder dækslet på plads. Vær opmærksom på, at der kan være forskellige skruetyper, så sørg for at holde dem organiseret. Når dækslet er fjernet, kan du få adgang til den interne hardware. Nu skal vi inspicere processoren. Se efter synlige tegn på skade, såsom brændte områder eller løse forbindelser. Hvis du bemærker noget usædvanligt, kan det være nødvendigt at udskifte processoren. Husk, at vi tilbyder professionel diagnose uden forpligtelse, hvis du har brug for hjælp til at vurdere skaden. Når du har inspiceret processoren, skal du rengøre området omkring den. Brug den bløde klud til at fjerne støv og snavs. Det er vigtigt at holde komponenterne rene for at sikre optimal ydeevne. Hvis du har brug for det, kan du også bruge trykluft til at blæse støv væk fra svære områder. Hvis du beslutter dig for at udskifte processoren, skal du forsigtigt fjerne den gamle processor ved at løsne de små låse, der holder den på plads. Sæt den nye processor i og sørg for, at den sidder korrekt. Lås den på plads igen. Når du har installeret den nye processor, skal du genmontere køleren. Påfør et tyndt lag termisk pasta på processoren, før du sætter køleren tilbage. Dette hjælper med at lede varmen væk fra processoren og forhindre overophedning. Når alt er på plads, skal du sætte dækslet tilbage på enheden og skrue det fast. Tænd for enheden og kontroller, om den starter korrekt. Hvis du stadig oplever problemer, kan det være en god idé at kontakte os. Vi tilbyder afhentning og levering på din adresse, så du slipper for besværet med at transportere enheden selv. Husk, at vi også giver prisoverslag før reparation, så du ved, hvad du kan forvente, før vi går i gang. Ingen opkald, ingen kørsel. Vi gør det nemt for dig. Hvis du har spørgsmål eller har brug for yderligere assistans, er vi her for at hjælpe dig med at få din GIGABYTE GB-BKI5 tilbage i topform. Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen.